sponsoreret i samarbejde med afbrænding af mælkebøtfluk. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brummebasse i min kanal. Velkommen til. Det er tirsdag. Efter en forlænget weekend. Maskineriet virker. Fed. Sidste gang skulle vi gøre noget med nøglen. Det var ikke så fed. Så må vi simpelthen gøre det bedre i dag, end vi gjorde sidste gang, vi kørte. Ja. Det blev vi skismen nok nødt til. Hold op, det er dejligt køle luft, der kommer ind der. Og så brugte man så derover det sidste gang, hvor der ikke var køle luft i den. 16 grader udenfor. Klokken er 6:36. Det ser godt ud. Det ser godt ud. Yee. Men jeg har godt nok glemt min højtaler. Men jeg gider ikke gå ind til Kirsten igen for at hente den. Derimod så skal jeg finde ud af, hvordan der vil ledes med blå tand over på det her system her. Det kan være, at vi lige skal kigge på det senere. Bluetooth. Medie Bluetooth. Ingen medie. Balance auto. Hvordan Bluetooth audio afspiller. Ikke forbundet. Tilføj enhed. Ja, det skal vi have fat den her ned. Forbind enhed. Skal den så også søge, tror jeg. Det er så ikke særlig godt for brændstof, dimsen den der. Du kan forbinde bilen med din enhed via Bluetooth. Jamen det er jo ligesom det her gang i, hvis du gider at registrere dig en Bluetooth-enhed her. Jeg blev ikke fundet tilbage igen. Tilføj enhed. Hvad så hvis jeg holder den inde, går vi så derover. Slå til. Ikke? iPhone. Ikke forbundet mislykket. Ja. Så er skraldemændene sgu i gang. Så hold lige ved at blokere vejen hernede. Lad os lige se, hvis vi... Nej. Hvis vi nu går ind på den der, og vi så går ind på... Nej, der er ikke... Den der er for helvede. 38 minutter, nu er jeg så ikke foran længere. Oh, goddammit. Music, ikke parret. Tilbage, tilføj enhed af nuller. Og så blå tand, og så blå tand der. Nylig synlig. Ja, det forstår jeg ikke. Kom nu i gang, mand. Tilføj enhed, ikke? Kom nu. Hvad svært kan det være? Nå, jeg bliver nødt til at køre. Det er det her, for jeg er stress i et eller andet dag. Det er repøs, vi skal fremad. Nu skal der med væk den her. Og det her, det giver mig dårlig brændstofenhed. Det magter jeg ikke lige. Så må vi undvære musikken. Det har jeg gjort før om gang imellem om morgenen, når jeg kører med børnene. Så det er ikke altid, der kommer musik på. Nogle gange gør der ikke. Opretter forbindelse. Spørgsmålet om det er, hvad for en iPhone vi har gang i her. Opretter forbindelse mislykkes. Hvad så med den her? Opretter forbindelse mislykkes. Nå. Så det er bare en stor mislykkelse hele vejen igennem. Det er træls, som er værst i skolen. Ikke aktive enheder. Hvordan kan man være ikke aktive enheder? Automatisk. Autoseret en. Ja, jeg skal ikke sidde rundt med det, mens jeg kører. Det var fuldstændig ret i. Det har været en helt stille og rolig og almindelig weekend for mit vedkommende. Der har ikke været noget fascinerende at fortælle om. Jeg har streamet 2 dage. Mandag og søndag. Og så har jeg været ude og købe nogle små ting. Jeg har været ude og sige hej til Drastrup. Vi mødtes ude på parkeringspladsen i... ude i Dyrs Sommerland. Han havde lige en time, han kunne med, og jeg havde lige nogle spørgsmål. Og så fik vi ellers snakket om det, frem og tilbage. Det var egentlig meget hyggeligt. Det var det hele aftenen, eller hele lørdag gik med. Og så var jeg sammen med mig selv og mit ego, og det var også hyggeligt. Det kunne vi jo godt lide. Det var også godt. Det var også godt. Stille og roligt. Jeg kom lige i tanke om, jeg havde glemt en ting, som jeg havde lovet den anden en. Bøvl også. Nå, sådan kan det gå. Man kan ikke huske det hele. Men som sagt, det er tirsdag morgen. Vi har 4 dage denne uge. Så det bliver en stille og rolig en af slagsen, tænker jeg. Slutter selvfølgelig på en heftig fredag. Jeg har ikke engang min drone med ud. Jeg har ikke min højtaler med ud. Jeg har faktisk ingenting med ud. Jeg havde hovedet op i mosen, men det var fordi, jeg havde fokus på mit takografkort. Og jeg havde fokus på min vaskebillet. De skulle tilbage ud i bussen, fordi jeg har... Jo, jeg vaskede bil i weekenden også. Det er rigtigt, ja. Min egen bitte røde bus, den blev lige vasket der. Og jeg kan godt sige, den blev så fin. Den blev så fin. Det var godt. Det var dejligt. Det kan vi jo godt lide, når den lige bliver vasket, og bliver fin. Og den bliver så fin. Vi ses her. Yes! Jeg har fået samlet børn op, og jeg har fået sat børn af. Jeg havde ikke særlig mange med her til morgen. Der var rimelig mange afløsninger. Nej, rimelig mange, det var løgn. Jo, det var det. Nej, det var det ikke. Jo, det var det. Det er fordi, nogle af børnene er over ved deres fædre eller mødre og bliver afleveret i skolen, så jeg skal sådan set ikke rigtig, reagere på det. Og det er jo super fint. Jeg skal bare huske det. Og det er samtidig der problem, det er. Lige nu er jeg på vej over for at tanke, og vi kører 9,8, 9,9, 9,5, 6. Jeg tror, længst jeg har været nede her til morgen, det er 9,6. Men jeg har heller ikke helt haft hovedet med mig fra starten af. Dengang, da jeg kørte derud af, der sad jeg jo snart med jer, der
tænkte jeg slet ikke. Og jeg har ikke brugt motorbremsen hele morgenen, så det giver jo også et minus på kontoen, jo. Jeg skal lige slukke for den, sådan, så den ikke bare bliver ved med at accelerere i 3. gear. Det er fuldstændig fjollet. Så lige nu er det motorbremser vi, ikke? Og det gør vi i 4. gear. Og det lyder lidt voldsomt for omdrejning. Men lige om lidt, så tror jeg på, at den er gået fra 9.8 til 9.7. 9.7, den var der. Og så hjælper vi lige lidt med bremsen, så den lige kan få lov til at slappe lidt af i motoren. Sådan der. Så husker vi lige at give op til automatgear. Og så ligger den på 9.7 indtil videre. Jeg skulle huske at slå den der fra. Det hjælper ikke noget at accelerere i træet. Det sparer man ikke brændstof på. Det gør man altså ikke. Jeg var over for at aflæse mit takografkort i weekenden. Hvorfor gør du sådan noget i weekenden? Det er så fordi, at det har jeg lyst til. Så ved jeg, at jeg holder stille, og det er op mod lønningsperioden, og der vil de gerne have, at vi får det aflæst, fordi så er der styr på det. Og så var jeg over med nogle solbriller, der var her i køretøjet fra en, der havde kørt den til syn på et tidspunkt. Så har han fået sine solbriller igen, eller så i hvert fald ved jeg, at de ligger derovre, og så er de til at finde. Medmindre folk de ligger og flytter rundt med dem, kaster rundt med dem, skubber rundt med dem og sådan noget. Nu har jeg i hvert fald lagt dem derovre. De lå på bordet dengang det er, og med en seddel omkring, hvor jeg skrev, visse solbriller det var, så der ikke rigtig kunne opstå nogen misforståelse. Og der er ikke nogen dybere forklaring om, hvorfor jeg gør det i weekenden. Det er bare det der, jeg har tid, det der, jeg har lyst til at gøre det. Det der, jeg ved, der ikke er ret mange andre mennesker derovre. Jeg gider ikke komme derovre, det gør jeg virkelig ikke. Hvis jeg kan undgå det, så gør jeg gerne det. Jeg synes ikke, det er det fedeste sted at hænge ud. Ikke fordi der er noget galt med de mennesker, der er derovre, men der går bare noget sladder en gang imellem i de her virksomheder her, som overhovedet ikke holder vand. Jeg havde en partner på et tidspunkt, som blev rygstikket af nogle veninder og noget, og derfor så har jeg ikke lyst til involverer mig dybere i firmaet end højst nødvendigt, og det er derfor, jeg godt kan lide det her, den her branche her. Jeg er mig selv, jeg kører, jeg passer mig selv, jeg har mig selv, og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Det synes jeg er super fint til mig. Sådan så jeg ikke skal begynde at tænke på andre, og behøve at bekymre mig om andre, og hvad andre folks mening og tanke er og sådan noget. Så derfor snakker jeg til meget få mennesker i virksomheden, fordi at, jeg har set, hvordan sådan noget det kan eskalere. Grøv efter gearstangen igen, hvordan det kan eskalere fra et godt venskab til noget, hvor man rygstikker og alt muligt andet, og inden man set sig om, jamen, så er de bare bedste venner igen og sådan noget, og de har lige svinet hinanden til, og ej, det kan jeg bare ikke. Og der går så meget slad og alt muligt andet, så derfor så passer jeg mig selv, og så bliver jeg ikke rodet ind i noget, som jeg ikke har lyst til at være en del af. Eller jeg bliver ikke rodet ud i noget, som jeg ikke har lyst til at være en del af. Skift gear, din lortemaskine, som jeg ikke har lyst til at være en del af. Og det har det faktisk rigtig godt med, at det er noget, jeg selv kan få lov til at bestemme på den måde, ved ikke at pisse rundt derovre. Altså, jeg kommer til de der firmafrokost og firmajul og sådan noget. Jeg fortæller ikke noget personligt omkring mig selv. Det eneste, jeg fortæller, det er sådan set en masse overfladisk pis. Lidt ligesom når jeg går over på værkstedet. Fyr en masse lort af, får alle folk til at grine eller bliver sure, så er jeg den, der går igen. Men det jeg helst vil, det er, at de står med et smil på læben, og så har vi det alle sammen godt, og det er hyggeligt. Det er sådan, jeg helst vil have det. Og det er også sådan, det helst går flere gange. Om det er så mig, de gør nej, eller ej gør nej, det er sådan set, det er meget kølig overfor. Men jeg gider bare ikke, der går rygter om mig, som jeg ikke ved noget om, eller der ikke holder vand, eller et eller andet stil. Så vil jeg hellere vide, hvad det er, der bliver sagt, og hvad der foregår. For det har jeg det bedre med. Og så kan jeg forholde mig til det. Og sige, nå jamen i forhold til de rygter, der går, så er det jo rigtigt nok. Så er jeg dumt svin og røvhul og alt muligt andet, ikke? Så kan jeg i hvert fald forholde mig til det. Men ved ikke at vide, hvad det er, der bliver snakket om, og blandt sig blandt mennesker og sådan noget, så ved man ikke, hvad der foregår. Og det er derfor, jeg tit og ofte siger mennesker. Fordi jeg kan ikke lide mennesker. Det er mærkeligt, men der er visse mennesker, jeg godt kan lide. Men det er også dem, jeg ikke synes, som gør jeg som alle de andre, som er trælser, ondskabsfulde, negative og forsøger bare at punk eller være ond ved en. Bare glemt. Pointen er bare, at når jeg kommer til julefrokoster, firmafrokoster eller firmafester, eller hvad vi nu kalder det, så gælder det om at blive fuld på rimelig kort tid, så man får sagt en masse lort. Svind nogen til og sådan noget, og så går man igen. Som regel så er det den, der går sidst, men man går igen på et eller andet tidspunkt. Jeg forstår ikke den her gearkasse. Når jeg trykker hurtigt tilbage, så går den ned i tredje gear. Og når jeg vil fremad, så skal jeg op igennem alle gearne for at gå til drive. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg kører over for at tanke, og så ses vi senere. Så må vi se, hvad dagen ellers byder på. Det er trods alt tirsdag. Vi ved jo, at Yberfyrsten er ikke på kursus længere heller. Det skal vi også lige huske. Så er han tilbage til at lave revage. Det kunne han også på afstand, hvilket hele sted er meget irriterende og skuffende. Hvordan kunne han finde på at gøre det? Hvordan kunne han gøre det? Ballama, ballama, ballama. Vi ses senere. Jeg ved jo så ikke, hvor mange streger, der mangler der, men vi lander på 9,5. Det er fedt, det har det godt med. Der synes jeg er lidt sej. 9,2, mand. 9,2!
Jeg ved så ikke, hvad de andre kører den på, men jeg synes, det er sejt. Og især når jeg ved, at den startede den på 10,2. Jeg har allerede sparet en liter, eller hvad? En liter per 100 km eller noget. Ich bin sej. Denne video er sponsoreret i samarbejde med afbrænding af mælkebøtflug. Jeg kan slippe igen. Det virker som om, det suger utrolig godt fast med den her, ikke? Men det gør den bare slet ikke. Så det er bare mega trials. Jeg har ingen steder at sætte den her telefon, som er min arbejdstelefon. Og det her, det er min privattelefon. Den ligger bare hernede. Det er så fint. Den her, den ligger under måsen, når den skal være kold. Eller når der er koldt. Og så under måsen, når den skal være kold. Fordi jeg er kold i måsen. Okay, det var dårligt. Dårlig humor for Brian lige fra monsteren her. Jeg har ingen idé om, hvor fin jeg skal sætte den hen. Og det er også bare, når jeg skal bruge den som GPS, kunne det også være rart nok, at den var til at se. Altså, hvis jeg kører noget NT, så vil jeg gerne bruge den som GPS. Det kan jeg ikke, når den ikke sidder oppe i vinduet. Altså, jeg overvejer at bruge en skruebordmaskine, så ødelægger instrumentbordet. Men jeg ved, at Überfyrsten gjorde det ved den gamle bus. Så det kan godt lade sig gøre, men jeg ved sgu ikke, om man skal spørge om lov, fordi det tror jeg ikke, man får lov. Men jeg skal nok tage og ringe til den tidligere chauffør og så høre, hvad F gjorde du her i forhold til det her? Fordi det her, det er altså ved at være lidt en problematik for mig, at jeg ikke... Jeg kan ikke huske alle de steder, jeg har været. 30 grader. Nu starter vi blæseren, og så kommer til at larme helt vildt her. Yes. Jeg kører over efter mit 12-barn. Det er sådan set derfor, jeg skal ud og tyre nu. Det er fordi, jeg skal over hen mit 12-barn. Og det her ret her, det er eddermame varmt på grund af læder. Den lyd der, den bliver bare wow, wow. Vi ses senere, når jeg har fået hentet den lille pige og kørt hende hjem. Og så må vi se, hvordan har hun ledet dagen, den ellers springer. Jo, Überfyrsten har spurgt mig. Vil du ikke tage den lille pige over i Suldrup? Så skrev jeg altså bare, nej tak. Sæt et spørgsmålstegn. Uden at skrive, hvad fanden mener du med det? Bare spørgsmålstegn. Jeg kunne lige forestille mig hans ansigt. Jeg kunne lige se det for mig. Ja. Hvad går det ud på? Det kan man da ikke bare. Hvad er der galt med? Det kan du ikke bare. Nej, det kan du nok godt. Jeg synes, det går meget fint. Så holder pensionisterne lige pensionistmøde her midt det hele, lige før lyskryds. Det er nemme kløgt i de to. Hold da. Så er en bøv et og bøv to der. Nå, jeg skal til at tænke mig lidt angående mit brændstof, tænker jeg. Fordi at, skal jeg ikke have brugt mere. Altså, jeg forsøger at gå ned i brug af brændstof, ikke? Så skal jeg ikke bruge for mig. Og så vil jeg gerne have noget aircondition eller noget luft på, så vi snakkes lige ved senere. 9,2! Og der står den lidt fast lige i øjeblikket. Yay! Den har været lidt op på 4 og været ned på 3, og så har den været op på 4 og så har den været ned på 3, og nu er den ligget på 2 rimelig meget her på det seneste. Så det er positivt. 9,2. Det er altså ikke dårligt. Men der skal man godt nok køre, så er der vanvittigt, man. Jeg skal virkelig tænke over, hvordan man kører. Det er helt åndssvagt. Så det der med at sidde og snakke med de små børn, man har bag i. Jeg har lige kørt en lille skolepige fra, hvis der er nogen, der skal være interesseret i det. Jeg kunne have været hjemme nu, men nu tænker jeg, at jeg prøver lige at køre derover på hendes skole og parkere og slå vindebroen ned og være klar til at tage imod hende. For jeg har fået den lille pige af Überfyrsten på jul, Tultrup. Skole. Så det er hende, kører jeg over efter. Og så det der med at køre hjem, det er... kan man nok godt, men jeg får bare mindre tid derhjemme, når jeg skal køre så pænt. Og så skal jeg køre lidt i god tid. Jeg skal nok ikke køre lige som jeg plejer. Så forsvinder brændstofbesparelsen. Helt sikkert. Men Brian, kører du for stærkt? Nej. Ej, jeg kører det må. Plus det løs. Jamen, jeg har sagt til jer, jeg er ikke skibet af selv. Moral er godt, og dårlig moral. Det er dobbelt så godt. Dobbelt så godt. Yee, dobbelt så godt. Dobbelt så godt. Hold nu mund, Brian. Ja, så gerne. Ja, så gerne. Moderne med en stjerne. Jeg kører over til Suldrup Skole, eller kører den vej over af, og så det har jeg fundet tid at få brugt. Og så har jeg min fast tur derefter. Åh ja. Nej, det har jeg fortalt jer. Ja, jeg sagde det der til Überfyrsten. Nej, tak. Hvad mener du med det? Det kan du da ikke bare sige. Det kan jeg faktisk godt. Det gik meget pænt, faktisk. Det gik meget godt med at lige sige nej tak. Hende giver ikke køre. Hun er ondelig, hun trælser, hun er balammer. Og så giver jeg ikke køre. Så det er bare træls at være lille pige på jul. Men altså, hun kunne jo bare vælge at være lidt mere høflig anlagt. Eventuelt åbne munden og så sige hej.
Claus, goddag. Dejligt, du gider at køre mig. Snak. Altså, det er en lille pige, jeg har haft med nu her. Hun snakker nærmest fra, hun stiger ind, til hun står af. Der er så også de dage, hvor hun ikke har lyst. Men nu har jeg kørt lidt for meget med hende derovre til at bare vide, at... Sure trunde. Ja, man bliver da lidt irriteret. Det gør man. Man bliver meget irriteret. Man bliver rigtig meget irriteret. Så bliver man... Læg dig. Højung. Jeg vil smule. Morgen så længe. Det næste ting bliver højst sandsynligt en lille lokaltur. Så ved det. Yeah. Jeg fik samlet lille pigen op på jul, og jeg fik sat lille pigen af fra jul, og sult og bare alt det der. Så vi på fyrsten gav vi her i år. Jeg synes bare, det var sjovt at prøve at se, om man kunne, om han ville acceptere det. Nej. Da jeg skrev det. Går han, så går han. Og da han ikke har fået et nej før, han har altid bare fået ja tak, eller okay. Så nu er jeg bare prøvet at se, hvad der skete ved at sige ja tak, så får man et spørgsmålstegn. Bling! Jeg fandt det meget morsomt. Fandt det meget underholdende et eller andet sted. Men jeg er på vej over til lilleturen, lille lokaltur nu, igennem, på vej igennem skoven. Jeg har siddet og gloet i 20 minutter deroppe. Jeg scorede mig så en pause på 15 minutter. Så det er godt nok, tror jeg. Der er vel noget positivt ved at holde stille en gang. Men yeah. Bortset fra, jeg sad bare svedet og gloet Facebook og kedede mig. Og sover lige det. Så lavede jeg ikke mere. Jeg kom lige til at tænke på min stream her i går. Sådan, I ved godt det der med, at man sidder og laver et eksempel på, at man ved godt, at hvis man nu inviterer den her kammerat indenfor, ikke, så kan man ikke, så kan man godt havne op med, at han siger noget uheldigt, eller et eller andet den stil. Ikke? Ja. Jeg ved, når jeg sidder selv og laver skærmoptagelser, eller prøver mikrofoner af, eller prøver udstyr af, eller et eller andet, så har det en tendens for mig at havne op med, at jeg sidder og siger noget, som ikke skal offentliggøres. Og gud, om jeg ikke så er så heldig, og faktisk... Jeg sidder og tænker, det klip her, der er et minut, der kan jeg ikke nå at sige så meget, der ikke skal ud. Det kan jeg ikke. Det bliver mega godt. Jeg tager det stykke. Der går 16 sekunder, bang. Så fyrer jeg bare den ledsætning af efter den. Og så sidder jeg og får en lille grineflip over det, og synes faktisk, det er ret træls et eller andet sted, at man kender sig selv så godt. Jeg vidste bare ikke, at det var det klip. Så godt kendte jeg ikke mig selv. Jeg vidste bare, at der var et klip, der ikke var godt. Jeg kan ikke lade være. Ja, det er mig selv, og når jeg sidder alene, så får den max gas på alt det, jeg ikke siger i stream eller i streams eller herinde. Fordi jeg ønsker ikke at bande offentligt. Jeg ønsker ikke at have det offentliggjort, fordi jeg synes, der er mange, der har rigeligt mennesker, der bander i forvejen. Det behøves jeg ikke også at gøre. Jeg ved godt, jeg gør, og det er ikke. Er det med overlæg? Ja, det tror jeg lidt, det er. Og er det noget, jeg gør meget i? Det synes jeg ikke umiddelbart. Men jo, der er den gang imellem, så giver jeg et max gas, eller så skruer jeg lige lidt på, eller... Og det kan godt være, at I synes, det er for meget, og nogen synes, det er for lidt, og nogen synes, det er helt tilpas, og nogen synes overhovedet ikke, der burde blive bandet, og der er lidt selv iblandt, men igen, der er også en gang imellem, hvor jeg bliver træt af det hele. Der er også en gang imellem, hvor jeg bliver sur på dem, der kører rundt ud i trafikken, og når jeg bliver sur på dem, så er det ikke nemt at være inde i egen krop. Jeg vil bare sige, at jeg kører over efter den der lille lokaltur, og så ses vi igen senere, når den er blevet kørt. Så må vi se, om der kommer noget herover til filen her, den her by her. Den hedder Haverslev, ja. Haverslev. H-A-V-E-R. S-L-E-V. Haverslev. Og ikke Haderslev, og ikke noget som helst andet. Jeg vil bare lige have det på det rene. Godt. Vi ses senere. Okidé, miserable, okidé. Jeg er ude og køre med ham. Jeg har været nede på 9,0. Jeg er edersproblem stolt af mig selv. Jeg har så tabt den på grund af, at jeg kørte på hovedvej herude. Der er nødt til at køre 84 minimum. Ja, alt andet er noget pøls. Og så har du bare biler, der dytter i måsen af dig og alt sådan noget. Nu ligger vi så på en lille hyggevej, en hyggetur. På vej over mod Skørping Skole, for jeg har fået min skoletur ud. Efter den her total lokaltur. Og lokalturen er blevet udvidet. What? Hvad skal det sige, Brian? Jamen det skal sådan set sige, at den ikke længere er lokal. Den er blevet udvidet. Den er blevet udlands. Udlands, ja. Den er blevet udlands, ja. Og det er fordi, at personen simpelthen flyttet til Haverslev. Så den bor ikke i Nørre mere. Så det var hyggeligt, at den lige fortalte mig det, for jeg var på vej til Nørre. Jeg havde ikke set adressen. Jeg tænker, pigen, hvorfor skulle hun da lige flytte? Altså normalt så plejer man at snakke om, vi overvejer at flytte, vi tænker på at flytte, vi er i gang med at flytte. Altså, det er som regel ikke noget, der sker over nat og over dag og sådan. Med mindre man er rig og har huskøber og kan udbetale huset med det samme og alt sådan noget fancy-smancy noget der, ikke? Det er lidt noget pøls. Nu har jeg en kollega i Måsen lige om lidt, dog. Og den bliver nok sur over, at jeg ligger og tuller. Eller så ved jeg ikke lige, er det en... Jo, det er godt lige en blå en.
og den har nok travlere, end jeg har, tænker jeg. Fordi jeg skal først være over på Skørping Skole. Om 20 minutter, et kvarter, noget i den stil. Men lad nu være med, jeg smadrer fuldstændig min køredimser, hvis jeg gør det der. De der kommunalfolk der, de ved altså ikke rigtigt, hvad de siger at holde farligt. De har gjort det før, og de gør det igen, og de gør det gang på gang. Og nu mister jeg fuldstændig... Jeg vil faktisk gerne have dig forbi. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Kom så, kør. Kør for satan. Kør nu. Kør nu! Jeg har ikke travlt, og du skal... Okay. Jeg har ikke travlt, så derfor så skal jeg ikke ligge og køre med sindssyge hovedet under armen, eller 80 km/t, eller 60. Vi må køre 60 her, og det tænker jeg, det respekterer. Nej, han kravler stille og roligt op på krogen af mig. Og min den ligger på 9,1, og jeg vil gerne have den nede på 9,0. Men det får jeg satan nemlig ikke sådan, som man kører der. Det er da helt 100. Kan vi godt give noget? Kan vi godt give noget? Nej, det kan vi ikke. Kan vi godt give noget? Nej, det kan vi ikke. Nå. Jeg vil bare sige, eller gå gear op. Gear op og omdrejninger ned. Det skal man lige huske at holde styr på. Gear op, omdrejninger ned. Gear op, omdrejninger ned. Se, nu kører vi ned ad bakke. Så går vi lige hen, og så siger vi i... Vi vil gerne ligge i 5. gear. 5. sagde jeg. Så ligger vi tuller ind i byen. Bremser stille og roligt ned til byen. Folk bliver bløde i bolden af at ligge bag ved sådan en, der forsøger at bespare brændstof. Ja, det gør man. Jeg har selv været der. Men nu er det min tur. Og hvis jeg er den eneste i firmaet, der har fået ned på 9, ej, det er jeg ikke, fordi jeg tror, vi har en. Han kører bare langsomt, uanset hvor han kører. Og han kører i sådan en her fra starten af. Så der kan jeg godt forstå, hvis han kan se sin nit til at bespare brændstof. Eller han ligger måske dagligt på 9, hvis ikke længere. 8,7 måske. 8,7, ja, det kunne jeg godt forestille mig. Der kunne han godt ligge. Han kører sindssygt langsomt. Og jeg tænker bare, prøv at tulle fra. Men så spørgsmålet, om han så tænker over, hvordan han kører. For jeg tænker over, kan jeg give ned her, kan jeg give op her, kan jeg bare skifte gear i det hele taget. Og det vil sige, så skifte gear fra automatgear til jeg bestemmer motorbremse og sådan noget. Til op ad bakke, hvor meget træder jeg på speederen op ad bakken. Altså, der er faktisk meget at tænke over, når man først begynder på det her. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver det en vane, hvis du kører i området og har kørt længe nok i området. Så bliver det en vane. Om den bakke her, der ved jeg, der skal ligge i fjerde, og jeg skal slippe nu. Den her bakke her kan ligge i sjette, og jeg skal slippe nu og skifte op og ned. Og nu skal jeg så på den igen og sætte fartkontrollen. Så du kan jo godt bruge fartkontrollen, men du skal bare huske at pille den af, når du giver ned og op. Se, nu lå jeg i udkanten af byen her med 2100 omdrejninger. Det er der ingen grund til. Ingen grund til. Og den, der ligger foran mig, det er en 103, og 103'eren kører dejligt langsomt. Så det er den helt rigtige at bare følge efter. Bare følge efter. Vi ses senere. Jeg vil have noget frisk luft ind igen, for det er begyndt at blive lidt dalun herinde. Så, og det lyder sådan her, når den blæser, ikke? Er der en traktor eller en knaller foran og siden? Du kører godt. Du kører og bremser mystisk. Jeg forstår det ikke helt. Og du ødelægger min gearkasse. Godt, der er en traktor foran. Ja, der var stue fede skrummel. Er du sindssyg, det er svært at få den ned på 9 liter. Altså 9,0. Ja, 9,0. Lige nu står på 9,1. Jeg kæmper en brav kamp, og jeg kan bare ikke få den ned. Jeg har set det en gang i dag, og I har set det, men det er væk igen. Og jeg kan bare ikke få det frem. Men vi har kørt 273 km i dagens løb, eller nu, indtil videre. Og jeg er på vej hjem over. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af igen. Der er en, vi tog afsked med, som skal et andet sted hen. Og det er et eller andet sted rart nok, og ud af det blå, så lige få den information om, at jamen, hvis jeg sad her og ikke havde fået den information at vide, så havde jeg regnet med, at vi sås i morgen. Fordi at jeg har ikke hørt anden, så jeg gik der stærkt ud fra, men så ses jeg selvfølgelig med det barn i morgen. Det gør jeg så ikke, fordi den stopper med at køre med mig, og så sker der noget omkring den måde, den bor på, eller der, hvor den bor. Det er jo lidt træls et eller andet sted, lidt ærgerligt, men heldigt nok, at vi vidste, så vi kunne sige farvel til hinanden, i stedet for bare at sige, ja, vi ses i morgen, og så sås man aldrig mere. Det er sådan nogle afskeder, jeg hader. Det er dem der, vi ses i morgen, og så sås man ikke mere. Dem hader jeg som pesten. Men vi fik lov til at sige farvel i dag. Så det var dejligt. Så ved vi ligesom, det er slut. Og jeg har fået lidt nys om, hvor barnet skal hen også. Og nu vil jeg hverken sætte køn på, eller navn på, eller noget som helst, fordi det er op til barnet selv, om det skal navngives. Men barnet ved godt, hvem det er, det er jeg sikker på. Og jeg ved også, barnet har kigget herind på kanalen før, så det ved jeg også. Men jeg vil i hvert fald ønske en god fremtid, og håber for det bedste. Ja. Jeg er på vej hjem. Jeg skal have noget at spise. Jeg føler mig lidt sultan. Det synes jeg altid, jeg gør, når jeg kommer til det tidspunkt. Jeg aner ikke, hvorfor jeg har ramt 9,0 i dag. Jeg sad også lidt overvejet på et tidspunkt, om jeg bare skulle køre, som jeg vil normalt køre, og så se,
hvad det kommer til at koste til brændstof. For det her, at få den til at blive dernede omkring, det er eddermame svært. Man skal køre umådeligt langsomt. Hysterisk langsomt, altså. Langt det meste af min kørsel, den skal ligge omkring 70 max. Og ellers så går det galt. Men når vi kommer ud på hovedveje, altså 29'erne, 13'erne, 16'erne, 26'erne, alle dem der, så tænker jeg, så følger man trafikken så godt man nu kan. Til og med 84, tænker jeg, så kører du forbi en blitzer, så bliver jeg ikke blitzet i hvert fald. Og det er det, jeg sigter efter. Det er det, jeg går efter. Og der er eddermuk med varmt derinde, og det er også sindssygt, man. Spærret for gennemkørsel, så du kan ikke køre den vej nedover, men det gør du så alligevel, fordi du er rødhåret. What? Jeg forstår det ikke. Der har de så heller ikke sat skilt op der, eller hvad? Hvis du lige kigget herover, frøken, så har du set, at jeg kørt udenom, ikke også? Så kan du hoppe ind i bil, men du er simpelthen sådan en snegl. Det er der altså rigtig mange kvinder, der er. Schnickels on the roads. Og der tænkte jeg mig ikke om, der kunne jeg have bremset ned ved motorhjælpens kraft, ikke? Hold da. Sådan kan man også køre, når man knalder bøl. Det kan man også. Det kan man. 100. 100! Det koster 100. Og give vide, om det havde været det, der havde fået mig ned under 9. Eller ned på 9. Dammit. Men jeg tror aldrig, jeg kommer under det her, fordi så pænt gider jeg. Jeg gider ikke køre så pænt. Det gør jeg simpelthen ikke. Men nu er det været sjovt at prøve det, og jeg tror. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke finde ud af det med mit indre jeg. Og mit indre jeg kan acceptere, at vi så går hen og træder på speederen for at se, hvad vil det koste, hvis det var, at vi bare kørte almindeligt med automatgear. Det har jeg godt nok lidt stramt med. Fordi nu har jeg muligheden for at følge med. Jeg synes også, det kunne være sjovt et eller andet sted. Men så er spørgsmålet, skal man køre sådan her i en måneds penge? For at finde ud af, altså for ligesom at kan vise kontoret derinde, at det kan godt lade sig gøre, og at køre pænt. Hele tiden, lang tid. Eller skal man bare... Nu har vi prøvet det, vi har set det. Vi har været nede og røre 9, og vi kommer aldrig under 9. Det tænker jeg, det tror jeg simpelthen nemt, vi gør. Ikke? Jeg aner ikke, hvad jeg skal lave om, for at kan nå dernede under. Jeg har ikke den fjerneste idé om, hvad det skulle være, jeg skal ændre på, for at jeg kan komme under de 9. Ja, for i det hele taget at blive nede på 9. Ikke den fjerneste idé. Jeg vil simpelthen bare smutte ind, og så vil jeg sige tusind tak for i dag. Så vil jeg smutte ind og redigere. Vi ses i morgen. Kan du have det rigtig, rigtig godt. 4 dages uge. Yay! Det er bare fedt. Mit navn er Brian. Det her er den danske brumbast. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende, og vi ses. Moin!